Så munden fuld, altså. Hvad? Det er bare for, at vi ikke kommer til at tage munden fuld, så eller brødet står bagt op i ovnen. Bagt, hvad hedder den? Man skal ikke spise bagtbrød, før det er bagt af. Nej, man skal ikke. Og så Man skal bage med en jern er smødet. Man skal bage, når jernet har smødet. Ja, rigtigt. Ja, og færdig med smødet. Der er sammen med smødet. Nå, jeg har ikke med sammen med ham, nej. Og det kan jeg lyst. Nej, jeg har lyst. Jo, det har jeg faktisk. Jeg har også bare lyst. Jeg har faktisk været til fest med en smed engang. Jeg har faktisk engang gået kold. Du har gået til fest? Jeg har gået til fest sammen med en smed, og jeg har gået kold på en smeds badeværelse. En smeds morens badeværelse. Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Så jeg har bare ikke så meget maner, så så skal du bare ikke bruge noget af det. Nej, så jeg har springet på S-tog sammen, og den her. Du får retaliation. Vi kan lige så godt komme i gang. Ja, det er derfor. Fuck. Nej, fucking, jeg slumper. Oh my fucking god. 12 sekunder. Ingen problem. Nej! Ja, så er der bare 12 igen. 5 sekunder tilbage. Nej. Jeg har det. Der er råber. We got it. Ikke råbe. Okay. Nej, det var fucking ubehageligt der. Ej, fuck. Hvad kæft, mand. Vi skal virkelig rundt til at kigge rundt. Altså det der med, hvad er der ellers omkring os? Er det sådan helt ude flats, ingenting. Vi burde kunne orientere fremmer, når jeg sover. Okay. Vi får da ikke nogen... What the fuck? Er det bare lige en musehat, den der, eller hvad? Det er bare lige en musehat. 9 stamina, 9 spirit, det er sgu meget godt. Det skulle lige have været intellect eller agility i stedet for. Ja, man kan ikke få det hele der. Nej, det er rigtigt. Gange bedre, den jeg har. Ja. Så er der bare grov. Ej. Jeg prøver til at få den selv også. Skal lige se. Sindssygt godt. Hold kæft, du ser flot ud. Og den varmer ørerne! Ja, den gør det, hvis jeg gør det fortsætter. Den er helt vildt. Pas lige på den der. Pas lige på 33. Ja, det kan du bare lige trykke. Det er voldsomt traumatisk. Hvis det sker, det er også hvad det ikke sker. Det kan også godt være, det ikke sker. Det kan også være, vi overgår. Det kan godt være. Fuck, det var sjovt, den der raid, du sendte til mig. Ham der tanken der, han var råbt og skreg alt, hvad han kunne ind i sin mikrofon. Heal me! Og så til sidst så skreg han bare kun. Han vidste bare godt. Det er fucking nu, eller så det er 35 af dem skal man se lige. Ja, det skal vi ikke lige ses med. Ja, det var sjovt. Ja. What's der? Det var virkelig et dårligt kald, han lavede sådan sidst, at alle skulle løbe tilbage. Ja, det var derfor de døde. Ja. Altså, hvis alle var blevet, så kan det godt være, at de lige kunne have noget at dræbe ham inden. Nå. Han døde med stil. Altså, at han bare skreg. Ja, man må virkelig sige, hvis man skal dø, så døde han virkelig heroisk, det må man sige. Det er sjovt. Og man hører bare hans kone står inde i køkkenet og tager håndvasken, mens hans børn ligger lige ved siden af, og prøver at sove. Ja, hvis han skriger sådan der. Skriger. Er det far? Er det far igen? Ja. Ja, det er bare far, der ham med. Det er bare far, der arbejder. Nu har de noget kontorarbejde, han lige skulle have noget her i skærmen. Har du hørt, at Elon Musk, han er ved at lukke ned på alt nødhjælpsarbejde? Ja, det har jeg godt hørt. Er det fedt? Det var en sindssyg ting at sige det der. Har du egentlig hørt, at han er bare lige lukket ned for alt nødhjælpsarbejde? Ja. Så. Har du lige hørt, at den rigeste mand i verden, han er i gang med at bare lukke ned for nødhjælp til de fattigste i verden, så det dør sult? Ja, så det er bare lige sådan, den verden, vi lever i nu. Det er vildt nok. Ja, det er fucking sindssygt. Han viser sig bare at være virkelig godt match til Donald Trump, fordi han er bare fucking virkelig sige crazy in the head, man. Ja, det er Donald Trump jo også. Altså, det passer godt til hinanden.
Ej, det er så sindssygt. Og så er det lige kommet, der er en amerikansk avis, der laver en undersøgelse om, han sidder jo sådan et eller andet udvalg under den amerikanske regering, som skal prøve at ligesom barbere alle offentlige ansatte af for at spare en masse penge. Ja. Og da det kom frem, hvem han havde... altså Elon Musk har stået for at ansætte folk ind i det der udvalg, som skal sidde og finde de der løsninger, blandt andet at lukke det der USAID og alt sådan noget. Så sindssygt. Og det er nogle unge tech-nørder i alderen 19 til 24, som han har ansat. Det er sådan en gruppe unge, sådan noget Silicon Valley idioter, der sidder og tager beslutninger om, at de skal lukke verdens største udviklings- og nødhjælpsorganisation, som laver livsreddende nødhjælp til en stor del af verdens befolkning. Der sidder bare sådan nogle 19-årige og sidder og hvad skal tage de beslutninger. Fuck, hvor er verden bare fucking godnat. Altså, det er sindssygt. Hvad fanden er vi kommet hertil? Det er sindssygt fedt. Ej, det er virkelig svært at forstå, hvad der lige er. Ja, men der er jo kun 2 køn, altså. Ja, det er jo det, sådan, ja. Men så du, da han underskrev det? Nå, ja, der var noget med, der var sådan en masse unge atleter og sådan noget bagved ham. Omringet af små piger, og deres mor eller et eller andet, der bare står, og de kan 100% bare få at vide, du skal bare fucking smile alt, hvad du overhovedet kan. Og ja, det vil Gud gerne have, du gør. Det så bare så på den måde, det blev gjort på. Det så bare så... Altså, forestil dig den situation, der i Danmark. Altså Mette Frederiksen skrev dekret. Og så står der bare masse små piger fra alle mulige små idrætsforeninger rundt omkring for udkastet, de står og kigger. Ej, det var godt med det. Endelig kan vi få det transkønnet ud. Det er så vigtigt for mig. Og så klapper de alle sammen, og så står Mette rejser sig op og viser det der dekret til dem alle sammen. Så er det underskrevet. Så er det underskrevet alle sammen. Ja, det er bare virkelig sådan en kernesag for mig, som 13-årig pige, der går til spring. Han ville bare have transkønnet ud. Og det er jo ikke for hende, det er jo ikke engang et problem. Altså, nej, det var bare... Ja, en eller noget, tror jeg. Det der, han har sagt med, at... så sover jeg så bare. Fuck. 10 sekunder eller noget. Ja, det kan ses. Øj, nej. Ja, jeg har det. Bare roligt, don't worry. Jeg har det. Jeg har stadig retaliation. Okay, jeg skal faktisk ikke engang hele her. Den er sindssyg, den der retaliation, den er ret god. Ja, det er også fedt at få brugt. Tak. Jeg kan virkelig også mærke, at mit had til Elon Musk, det vokser bare statistikken. Altså, han er jo bare retarderet, altså han er bare... Jamen, han er jo autist også, altså han er jo... Altså, han er jo... Ja. Du kan bare se på den måde, han... Nå, bare goddag. Bare lige sådan en der bare, så det er bare sådan Bob. Okay. Så, stamina, spirit. Den tager du bare. Der er så meget spirit. Jeg har slet ikke noget, neck. Det har jeg heller ikke. Det er en kæmpe drop, det der. Den er ikke sådan mega god, men nej, 6 spirit og 1 stamina, det er jo bedre end ingenting. Det er sgu jeg har en jeg har dobbelt på herovre. Ja, jeg bailer. Okay. Jeg skal lige hjælpe. Tak, Dami. Yes, vi løber. Oh my fuck. Godt kastet, fordi jeg var fuldstændig low på liv. Jeg kan så det godt, jeg var virkelig... Nej. Ja. Og jeg skal lige forklare dig en mega vigtig mekanik, hvis ikke du kender den. Prøv at se, nu løber de efter os, ikke? Ja. Hvis du slår på dem, så resetter du den leash, de har, altså nu kan vi godt tage den her, ikke? Ja. Hvis vi bliver ved med at slå på en, så stopper den ikke med at løbe efter os. Så bliver den ved, bliver ved. Ja. Så hvis vi løber væk fra nogen, så skal vi faktisk lade være med at slå på. Ja, og lige stopper også, så skal vi bare ikke slå igen. Ja, så skal vi faktisk bare løbe. Og så det, hvis vi gør det, måske bare lige slow, eller et eller andet, ikke? Ja, vi skal ikke begynde at bare banke løs. Så stopper de aldrig med at... Ja. Ej, det var godt kastet target dummy. Hold kæft, jeg er glad for, at vi har target dummies. Det er...
Priest. Nej. Det er så fejl. Hvad hedder det? Nej, du skal ikke give ham respekt. Jeg kan godt lide præsten. Jeg er begyndt at læse sådan en biologi, plant ecology bog, som man bruger på bacheloruddannelse. Det er bare virkelig spændende. Hold kæft, skulle vi bare have læst biologi. Ja. Så hver eneste side er bare sådan, wow, okay, det var interessant. Og glæder sig til at læse, hvad der er på næste side. Nu skal du læse. Ja, jeg har læst om planteevolution. Første kapitel handler om, hvordan livet opstod på jorden. Og fuldstændig spændende. Nice. Yes, fucking færdig, mand. Sådan. Og noget af det første, der står i bogen, det er, at man ved faktisk ikke med sikkerhed, at om livet det startede på jorden. Eller om livet er kommet via en meteor fra en anden planet. Det er ret vildt at tænke på. Okay. Det havde jeg ikke. Jeg troede, man ligesom var helt... Nej. Hvad sker der? Fuck mig i røvhullet. Hvad så? Nej, jeg væltede bare en sodavand ud af det hele, så... Nå, så jeg holder vagt. Ej. Så skal jeg lige hente lidt noget til med. Ja. Jeg holder øje med dig. Kan du fortælle lidt om, hvad du har snacks hos dig? Nej, for du skulle lige fortælle mig, hvordan livet er opstået. Nå, jamen, det var ude i havet. Altså sådan en, på grund af energi fra lyn og vulkaner, så er der opstået en eller anden super simpel enkel organisme ude i jorden, som er vores allesammens forfædre. Vi stammer alle sammen fra præcis den samme organisme. Det kan man bare se i DNA eller sådan noget random. Og så er det jo udviklet sig ude i vand. Og så på det tidspunkt, så har der ikke været særlig mange mineraler i vandet, så at og der var der mange flere mineraler oppe på jorden. Så derfor var der nogle sådan vandamøber-agtige, der blev sådan nogle sådan vivelløse dyr, som kunne leve i vandkanten-agtige. Altså ikke planter, der kunne leve i og bakterier og sådan noget, der kunne leve i vandkanten og sidde sig fast på klipper ude i vandkanten. Og så på et eller andet tidspunkt har de udviklet evnen til, og problemet er, at de kan ikke komme væk fra kysten, fordi at de havde brug for vand, og der var kun vand ved kysten, så de kunne ikke rigtig flytte sig. Men så på et eller andet tidspunkt, så er der så opstået, altså Gud har designet en plante med rødder, så gjorde at planten sidde fast. Det har Gud. Og af Gud, ja. Og kunne hente vand nede, altså under jorden. Og så er det ligesom opstået, og så er de udviklet sig, og så er der kommet dyr, der er migreret, altså fisk, der er blevet til landdyr, og alle mulige ting. Så kom dinosaurerne lang tid efter, og det er bare de væsener, der har været længst på jorden. Altså det var et stabilt klima i 100 millioner år. Så de har bare været her i sindssygt lang tid, før de så forsvandt. 100 millioner år, det er altså rimelig lang tid. Ja, det er sådan okay lang tid. Det er nok et vildt perspektiv. Ja, bare 100 millioner år. 100 millioner år. 100 millioner år, og Homo sapiens som race har bare været her i meget, virkelig kort tid. Det har kun været her sådan noget, altså omkring 100.000 år eller sådan noget, vi har været her. Ja, man. Jeg ved ikke så lang tid. Og hvis jeg så den dem, der har smadret planeten mest. Ja, det må man sige, ja. Ja, jeg tror, den er det... hvad fanden ja, sådan der. Er det Homo... Nå ja, hvad var det? Det var den. Homo erectus. Ja, Homo erectus har været her længst. Ja.
Ja, det er sindssygt at tænke på, hvilken af den menneskerace, der har været der længst. Ej, hold vejr. Glem. Ikke hjælper. Nå, og så var det bare alt muligt med evolution og sådan noget. Det var bare mega spændende. Altså virkelig fedt at lære noget om. Det var bare... Ja. Hvem har skrevet bogen? Er det en kendt? Er det en anerkendt? Alt muligt? Ja, det er dem, man bruger i biologiundervisning på Aarhus Universitet. Den er en kæmpe stor bog, og den er på engelsk. Så det tager bare lidt tid at læse den. Men, der er ikke mange ord, det forstår. Hvad siger du? Der må være mange ord. Nej, jeg synes ikke, det er så slemt. Det er så slemt at regne ud, hvad det betyder. Men jeg kan lade være med at sidde og tænke på, når jeg læser, at hvis jeg havde læst sådan noget i stedet for fucking arabisk og islamstudie. Oh my god. Det er en vild nok idé, når du siger det nu, så lyder det ikke som noget, som jeg tænker. Det kunne også være meget spændende lige at prøve. Det var det stik modsatte af, hvad jeg vælger nu. Ja. Det sidste, jeg nogensinde kunne finde på at vælge, det var arabisk og islamstudie. Ja. Ej, jeg tror da også, jeg kan nogle ting i forhold til sådan noget naturgenretning, som en biolog måske ikke kan. Der er mere antropologi og sådan nogle ledelsesting og sådan noget. Ja, arabisk. Måske arabisk for eksempel. Naturgenopretning i Egypten. Ja, Saudi-Arabien. Ja. Så er du bare klar til det. Ja, klar. Her var sand før, så vi skal lige have sanden tilbage. Ja, så er sanden noget, så er det færdigt. Ja. Så kan du plante den her halv. Ja, det er så ikke noget vand. Ja. Nå, I har ikke noget vand herovre. Okay, kan vi bare bruge olie? Det var meget af, kan vi med det? Jeg kan ikke bare flyve noget vand ind. Importere det. Ja. Det er jo nærmest det, de gør nede i Dubai, ikke? Altså, jeg har bare en kæmpe fabrik, der bare laver saltvand om til ferskvand. Så det er vand ude i ørkenen. Det var haven. Det er dumt. Ja, lad nu bare være. Bare lad være. Bare lad være med at bygge en gigantisk by ude i ørkenen, der ikke er noget ferskvand. Ja, præcis. Ja, det er perfekt sted det her, lad os bygge der bare. Det ser godt ud her, det ser rigtig godt ud. Det er rigtig godt. Er det ikke lidt tørt her? Ej, fordi jeg har meget olie, så kan vi bygge så stort anlæg, som laver alt vandet i havet om til, så vi kan få en græsplæne. Ja, let's do it. Vi investerer. Det er det, vi gør. Fuck, det er bare en rigtig salisk ting at gøre. Ja, kæmpe salisk ting. Læser du noget for tiden? Ja, det er som 12. Altså, er du gammel? Nå, det er det. Hvordan er den? Ja, det har jeg har ingen idé. Jeg er næsten færdig, jeg har ingen idé, hvad jeg læste. Ej, jeg kan godt huske. Okay, meget af den. Okay, men jamen altså, jeg er kommet til der. Hvad siger du så? Jeg spørger, den er god. Ja, det er den. Nå, okay. Sorry. Ja, afgået. Min anmeldelse, det er, den er god. Den er god for hjerter. For flere hjerter. Den er god. Mange hjerter, den er god. Ej, jeg har kun indtil videre, jeg har kun nået dertil, hvor de snakker om, at den har handlet om hans opvækst, hans ungdom og hans liv og hans død. Og som alt. Nej, sådan dengang jeg startede nu bogen. Nå, okay. Det egentlig handler om, det er Tolkiens tilknytning til Jylland og Danmark. Okay. Hey, bare. Fuck you. Fucking dø. Fucking angreb min mand bagfra. Skråt op. Fuck you, skråt op. Skråt op. En mere bedre. Scorpion River. Fucking fine, hvor er han? Fuck han. Fucking dø. Skull River. Så du slet ikke engang, altså du ikke kom så mange sider ind i den eller? Nej, jeg så godt, at jeg er kommet 70-80 sider ind i den. Okay, hvor mange sider? Er den tyk på, eller? 1800. Ej, jeg kan ikke huske det. Men jeg er nok kommet en fjerdedel ind, eller sådan noget. Okay. Men er du intrigued? Ja. Okay. Jeg kan bare aldrig finde tid til at læse i den. Og det kan jeg jo godt. Jeg kan jo bare godt om aftenen, men det kan jeg ikke, fordi... Nej, ja.
Men lærer du et eller andet? Er der noget griner om deres liv? Ja, det er der. Det kan jeg fortælle dig om. Skal du så lige høre. Godt. Der sker det, at det handler jo ret meget om, hvor hans inspiration kommer fra. Og den kommer jo i høj grad fra hans deltagelse i festivalen. Ja. Så hvis Frans Ferdinand og hans kone Sofie ikke var blevet likvideret ude i Sarajevo på det tidspunkt der, så var der ikke noget, der hedder ringe til det. Ej, det sætter tingene lidt i perspektiv. Ja, det gør det. Altså, det siger bare, at det der har vi altså meget at takke for første verdenskrig for. Ja, det må man sige. Nej, det var i høj grad nede i skyttegravene i første verdenskrig, hvor han sad med sin lille notesbog og skrev rigtig mange ting. Rigtig mange af de idéer, han har fået til mange af karaktererne og drager og alt sådan noget. Det har han siddet dernede og fundet ud af. Altså. GZ. Kæmpe GZ også til dig. Mest til dig. Du kommer fucking level 30, Musa. Fuck, man. Halvvejs. Fucking level 30. Og så lige stille. Jeg tager lige snap af dig. Sender det til dig. Okay, for sweeping strikes. Let's go. Jeg bare lade røre ham, fucking dø, men jeg skal ikke fucking røre mig. Fatter du det? Ja. Fatter du det? Jeg har nogle passer på mig, okay? Fatter du det? Ja, sådan der. Fucking dø. Kan du fatte det? Fucking dø, mand. Ja. Sådan der. Så. Ja, det er så godt. Sofa. Ja, den er god. Den er rigtig god. Goblin Razor Bird. Ej, hvor kunne jeg godt spise sådan noget. Ej! Fuck! Gad du egentlig godt bo i Belarus? Ja, har været der. Har du været i Belarus? Ja. Har du rent faktisk været i Belarus? Ja, det har jeg rent. Har du det? Ja, det har jeg. Fuck, har du lavet det i Belarus? Jeg har bare været på musikrejse, så... Du har bare været på hvad? Bare musikrejse. Bare musikrejse til Belarus? Det sidste diktatur i Europa? Ja. Hvad er det for en musikrejse? Jeg føler, der er et eller andet, jeg ikke ved. Det ved jeg ikke, om der ikke er. Det jeg gik i sådan en musikklub, der hed Cochesa, da jeg var barn. Ja. Og så... ja. Har du også det? Nå, griner. Det vidste jeg ikke. Nej, nu. Og så tænkte Cochesa bare, det kunne da være super grineren at tage hele musikklubben med til Belarus, eller Hviderusland. Og så bare tage derned jeg kan ikke huske, hvor lang tid vi var der. Og så lave sådan nogle musikoptog på gaderne, og vi var ude på skolerne og spille. Alt sådan noget. What? Det var fuldstændig... Ja, det var en fuldstændig vanvittig oplevelse. Ja, det kan jeg godt forestille mig. Er det ikke helt... så det er ikke random eller noget? Jo, det er meget random, jo. Okay. Det er det. Altså det som jeg husker bedst, det var det der med... du generaliserer virkelig voldsomt meget. Ja, kan det være. Men det er ligesom om, der er mange lande i Østblokken, der har sådan en depressionsagtig stemning over sig. Altså det der med de der høje blokke, og alt er sådan lidt småslidt. Alt er sådan ikke rigtig vedligeholdt. Alt er lidt nogle mærkelige farver, og alt er bare ikke sådan. Du har ikke den der sådan, der er styr på tingene følelse. Altså den følelse der, den var virkelig gennemgående, kan jeg huske i mig. Altså det synes jeg virkelig var, alt bare var så ødelagt på en eller anden måde. Ja. Det var bare sådan en rigtig østblok kliché-agtig. Fuldstændig, ja. Og så boede vi på sådan en gammel skole, der var sådan lidt Tjernobyl-agtig følelse. Hvor alt også bare var sådan lidt smadret, da vi lå i nogle køjesenge, og jeg gik til morgenmad, så fik vi bare sådan en
fik sådan en kop pebermynte-te med sukker i, og så sådan en hel spejepølse. Og en spejepølse. Det var det eneste, jeg fik. Jeg blev meget sulten den tur. Du fik der noget spejepølse. Det var dejligt. Det var godt. Det var virkelig, for mig var det virkelig kulturchok at være afsted. Det er et sindssygt sted at vælge, at det er lige der, vi tager hen. Ja. Det har jeg virkelig aldrig tænkt sådan specielt meget over, egentlig. Men at de har jo nok siddet til et bestyrelsesmøde der i Cortese Musikklub og tænkt sådan, hvad... Nu har vi de penge, ikke? Vi skal på en eller anden musikrejse. Hvor skal vi tage hen? Vi kan ikke tage alt for langt væk. Hvad skal vi vælge? Og så er der en, der siger, hvad med Hviderusland? Ja, det er da egentlig en god idé. Det er da en god idé. Lige tænk på, det gør vi da. Det er da det, vi gør. Og så kender jeg en, der har en bus, der højst sandsynligt ikke kan køre hele vejen. Så kan vi låne den. Okay. Og der er hul i bunden af den, og der er vokser mos i vinduerne. Så kan vi putte alle børn i den bus der, og så køre til Belarus. Det er det, vi gør. Ja, det gør vi. Jamen, så kan vi takke for mødet. Tak for i dag. Vi kan gerne gå hjem. Hej. Det er et godt møde. Du er godt møde, tak. Kører de i bus dernede? Ja, og det er den, sådan som jeg beskriver bussen. Det var sådan, det var. Kørt. Ja, der var en hul. Kørte I bus til fucking Hviderusland? Kørte i bus til Hviderusland, hvor der var nede i bunden af den. Der var hul. Der var hul ned til vejen. Sådan en lille hul, man kunne så kigge ned til vejen. Og der voksede mus i vinduerne. Hvorfor er der ikke nogen, der har sagt, at du ikke skulle med på den tur? Der var ikke nogen, der vidste det. Der var ikke nogen, der vidste det, før vi ligesom stod foran bussen. Og jeg kan også huske, at min mor og far, de har fortalt mig efterfølgende, da de så den bus, der sådan jeg bare... Så... Jamen, god tur, skat. I var en god tur. Og det var jo bare 100 p, den ikke ville holde hele vejen, og det gjorde den bare heller ikke. Og jeg kan huske, vi gik bare fuldstændig kold i Polen, eller en random sted i Polen med en parkeringsplads, der kunne bussen bare ikke mere. Så måtte vi vente på mekanikere, og jeg ved ikke hvad, og så kom vi så rent faktisk afsted. Men ja, fuck det var egentlig en random tur, når jeg tænker over det nu, ikke? Altså... Fuck, det vil bare ikke ske i 2025, det der. Nej, der havde forældrene havde også haft en helt anden indgangsvinkel til, hvad der ligesom skulle være med i den her pakke her for vores børn, hvis de skal til Hviderusland. Altså her var det jo bare sådan, vi tager til Hviderusland. Bare skriv det ned på den her side. Der er dato, tidspunkt, og så pakke en taske. Så ses vi der. Husk tøj serveret. Okay. Ja, og så lige have vekslet lidt penge, så du kan købe noget i landet også. Jeg ved ikke lige, hvad for en valuta det er, men det finder nok ud af. Ja, det gør du. Ja, så... Jeg kan fortælle dig, at der er 1728 km til Belarus herfra. Fuck, det er en lang tur. Vi kører. Er vi bare klar, eller hvad? Jamen, har lige en elixir og wisdom her. Er du klar? Ja, jeg er klar. Good luck. Let's take it nice and easy. Ja, skriver du ikke lige det? Ja. Vi skal lige have... Nå, den der havde win for your totem. What the fuck? Ja, se der. Det er præcis. Jeg har win for your weapon. Nå, så får jeg måske. Der er ikke, du ikke har... Du ikke er helt up to date med. Ja. Det kan være, jeg får en lidt stort havn. Fuck, der er... Ui, fuck, det var simpelthen hullet der. Okay.
rammer det der Windfury noget. Fuck, man. Never Die laver voldsomt meget skader. Det er sjovt. Never Die kaster lightning bolts. Nej, lad nu være med at charge frem. Jo. For throw. Ja, det er det. Det var lige præcis det. Okay. Så langt, så godt. Ja. Jeg prøver lige den hernede. Godt okay. Ja. Nogen, der kan interrupt også. Hvad siger du? Der er nogen, der kan finde ud af at interrupt. Ja, med dig. Jeg har fået hikke, og hver gang jeg hikker, smager det af røget makrel. Det er rigtig lækkert. Har du bare spist en helt røget makrel? Jeg har spist bare en helt røget makrel, uden noget som helst andet der for mig. Ja, det er mærkeligt. Jeg havde dem bare til at lægge i køleskabet. Så tænkte jeg, så æder jeg det. Det var lidt ligesom at være på tur, når vi spiser røget makrel. Ja. Nej, det er ikke det. Du siger bare til, hvis jeg lige skal slappe af. Ja. Ja, godt. Heldigvis var det sådan okay akro, så kom hele vejen. Det var dejligt. Jeg har akro herovre. Uha, så får der noget. Lige tilbage her. Ja. Jeg skal have mana break efter det her. Okay, jeg drikker. Så bliver der bare drukket, hva'? Så bliver der bare drukket. 3 shamans på stribe. Jeg har lidt en idé om at prøve bare lige at charge ind i alt det der. Hvad siger du til det? Ja, det kan du godt. Det kan du godt. Du siger bare til noget. Jeg er klar. Jeg er klar. I need to get closer. Nej, never die her, akro.
Godt samlet op. Godt samlet op. Kommer patrol. På patrol, så... Ja. Har du mana til det? Ja, det har jeg. Kom nu med. Ja, tilbage. Nej, Carsten. Jamen, jeg er fri med mana. Bare lige drikke lidt nu. Og drikkes. Du må godt gå videre. Yes. Okay, pas lige på, at man ikke buller fra siderne her. Fuck ja. Jeg så det interrupt der. Ja, jeg så det godt. Så der. Carsten. Ja, godt. Okay. Ja, skal det være... Ja, jeg puller lige dem herned. Opmærksom her. Jeg er med. Jeg tror lige, så jeg kan få den der... Nej, vi tager bare dem herover. Hvad fanden er jeg ikke line of sight? Jeg kan ikke... Jeg vil bare gerne lige have den der patrol der herovre. Det kan vi godt nå det her. Vi tager lige dem her. Okay. Jeg interrupter. Jeg ved ikke, hvorfor den ikke kommer ud. Ja, bagfra. Jeg har akkurat. For se. Så fik vi noget den anden. Jeg har de andre patrol. Let's go. Kan du slå på et, hvis du har tid? Ja. Nu kommer patrol. Dang. Godt. Okay, så her. Okay. Fint med, så jeg har med mana. Jeg var god. Jeg var med på mana. Okay. Har du kun brugt det der mana nu? Ja, jeg har så. What? Ja. Så er det større for det. Jeg rykker bare ind på bossen, ikke? Ja. Har du lige husket at share din quest? Ja.
godt lide efter det. Okay. Ja. Var det det? Okay. Der røde cirkel. Hey, der er bare gang i det. Hvad? Der var ikke noget loot eller noget som helst? Åbenbart ikke. Altså hvis den droppede noget, så var det vist også bare en eller anden hvid item eller sådan noget. Nu fanden er det, jeg tror vi skal så højre herovre. Tog du nogle quest, da vi kom ind i dungeon? Nej, det er fordi den sidste quest er en escort quest. Er du klar? Ja, jeg er med. Det er nice, der var en Wind Fury, men det giver mig også bare så meget. Prøv at se hvor meget, jeg ved ikke, når du har ikke Fred med dig, men jeg fik så meget Fred af at Wind Fury der. Nå, Det er ja. virkelig nice. Og jeg begynder altså den der Stone Skin totem. Jeg vil gerne vise, at der også totem med det i hvert fald. Never Die har Akron. Windhowler, Hvad? Var den der Windhowler, der var irriterende? Vi er så fint med, altså fint med mana og ja. Jeg føler heller ikke, at altså, vi har virkelig masser af damage. Ja, det har vi. Squareball owner fuldstændig på damage. Ja, og det er når der er Wind Fury, så er det bare Warriors bedste ven. Kan vi se, hvem der lige kører på Terrums her. Okay, er vi klar? Er du klar? Inden jeg mister min rage? Ja, jeg er med. Jeg er med. Jeg kører på Interrupts faktisk. Jeg har Akron. De gør noget. Så fint, jeg har ikke Akron. Den droppede ikke. Var det der, den skulle op? Ja. Death Speakers Ropes. Kan du bruge den til healing? Den er meget god til healing, kan man sige. Super healing. Hvis det er. Det kunne jeg godt. Det er jo ikke så vigtigt, det er leder, når du bare healer, så er det jo fint. Så er det mere bare statsene. Jeg tager den på. Gør det. På med kjolen. Det er lidt. Ja, men det er lidt kick, men jeg gør det. Hvor ærgerligt, den ikke droppede. Ja, det vil jeg. Vi reset dungeon, og så gør det igen. Ja, tager den. Jeg var faktisk på det.
Kaster. Så tager vi lige den der tilbage. Nu går den. Nu kan vi ikke få lidt flere nu. Nej, vi får en. Så kommer der. Ja, okay, de kommer, ja. De der roots der, det må jeg bare sige. De giver mig stadigvæk færdig flashbacks. Det er krøb. Ja. Okay, jeg går bare ind, ikke også? Mens jeg har rage. Ja, Hvad siger du til det? Ja, du rykker vejen. Fuck, jeg misser. Miss. Lidt med det. Det er en hjælp, det der. Det var lidt... der er jeg sgu taget for mana til sidst. Ja. Hold da kæft. Den skal du have. Hold da kæft. Ja, den jeg har er faktisk bedre. Nå. Så. Polar Armor 9 agility. Det er også vildt nok. Hvornår kan jeg bruge mail egentlig, ved du det? Ja, det er vel 40, mener jeg det. Ja. Masser ingenting. Man break. Ja. Fej, jeg var ved at tage for mana der. Ja, den laver ret meget skade, den der. Ja. Eller var det den der boss der? Hvad hedder den vi lige har dræbt der? Overlord Ramtusk, er det ham? Ja, det var sgu ham. Nå. Det var sgu ham, der droppede Corpse Maker. Fedt navn, altså. Er du klar? Ja, fuldstændig klar. Let's go. Fuck, jeg kan godt lide at være alene hjemme med mig. Så er der lige lidt det her. Tak. Fuck, man, det er svært at langt på det der. Jeg glemmer også om mark, det er sådan. Ja. Jeg var ikke slack. Nej. Vent lige. Kom tilbage. Ja.
Yes. We keep going. Fuck, jeg kan noget... Rage. Øj, hvad sker der her, mand? Skærmen bliver sådan helt blå nogle gange. Jeg puller lige dem her tilbage. What? Er det spil eller skærmen for dig? Det er spil. Når jeg sådan kører kameraet rundt, så nogle gange så bliver... Ja, så bliver det helt blå. Der kom sgu også lige en stalker med her. Ja. Ja, vi er med. Yes, vi er med. Hvor er det langt? Nice. Ja. Vi har mana breaker. Resist. Jeg kunne godt pulle... Nå, du kan ikke prøve at pulle den der... Nej, det tror jeg ikke. Nå, så. Jeg kan tage pull. Nej. Ja, fucking grimt. Sorry. Jeg tror ikke, det havde så lang attack range. Shit, jeg har ikke noget. Rage. Patrol. Tilbage. Pis. Kommer der en... kommer altså en gruppe med. Jeg er god. Fint med mana. Jeg har aktor. Ja, vi er fint med. Beklager, pull. You never do that again. You never do that again. Promise. I won't. Du tager bare den der, jeg drikker ind. Yes. Yes. Så er det tid til noget flagermus. Skønt.
videre. Jo. Dem her, der har det der guano noget. Fik du den? Okay, du rykker bare. Skal man kun have en af dem, eller hvad? Ja. Bare tænker over. Du kan godt bruge nogle flere end en. Det var dig, Hark. Så god til healing, men nej. Okay, jeg drikker. Du drikker? Ja. Ja. Yes, du kører bare. Okay. Der kommer, jeg tager altså lige de her, der er herover, så vi ikke lige kommer i kampolage med. Ja, jeg får i level 32, tror jeg Windfury 2 som. Okay, sådan. Det tror jeg. Okay. Så kommer der altså lige et stort pull her. Yes, jeg er med. Jeg skal bare dræbe den der først. Ja, ordentligt står det der på. Ja, okay. Shit. Gør det. Ja, fuldstændig. Det er på de der små nogen der. Ja. Så. Anyway. Hej. Det var dig. Er det noget til dig, det der? Ja, det er noget til mig. Yes. Okay. Har du mana til næste boss nu? Ja, jeg charger nemlig ind. Jeg er helt på det. Den der. Ja. Ellers har Akron. Det er fordi de ikke... Jeg står bare og pumper alt hvad jeg overhovedet har af akro-genererende ting, og de slet ikke kommer i nærheden af dem. Det kan også godt være en fræk lille tank-dagger, den der. Ja, den har virkelig god damage. Hvad siger du? Squirrel tager den ikke. Nobales tager den ikke. Meget tager den ikke. Okay, jeg tager den. Let's go. Ej, det er fucking løgn, man. Hvad nu? Og så hvad looter. Nej! Kan du se det? 12! Fucking godt loot, man. Fuck, det er godt. Yes, det var lige, hvad jeg
Fuck, Fuck, der er bare... Wow. Guderne har hørt dig. Ja, det må jeg sige. 12, mand. Det er fandme godt. Ja, det er fucking legendarisk. Hold kæft, det er godt. Er du klar igen? Men ja, jeg kan du bare du tro, står jeg er lige klar her. nu. Okay, ja, okay. Jeg er bare lige her. Fuld man, der står lige ved siden af dig, så fuldstændig klar, så kommer. Ej, hvor er det fedt. Hvor er virkelig, hvad jeg trængte til. Det kan godt være, at vi wiper lige om lidt, fordi jeg siger det her, men nu siger jeg det lige. Jeg synes, jeg faktisk jeg har sådan okay styr på med at heal. Det synes jeg også, du har. Det gør mig, ja. Jeg synes, at du er virkelig god til at... Du er god til management. Ja. Altså, det virker til, at du er super god til at holde din mana. Ja. Men jeg sidder også og bruger de der... Jeg sidder jo og har forskellige... forskellige range, forskellige healing spells, som jeg sidder og bruger på forskellige tidspunkter. Ja, ja. Det er for at timer det helt perfekt. Helt rigtigt. Nu ved jeg bare, at det er wiper, fordi jeg gør den fuldstændig dumt. Jeg drikker efter det her. Ja. Har du fået det, at du skal bruge på de her pads? Ja. Jeg kan bare tage en mere. Jeg er nede om det der Starmers, vi har med, fordi Herbalist også. Der er ret mange Riotborn herinde. Jeg er ikke fra. Manchester. Jeg er silenced. Okay. Hvor lang tid? 3 sekunder. Square Ball har bare sindssygt meget rage hele tiden. Hvad så? Når det er roll, så... Yeah! Nej! Bare glem det, så kommer jeg bare lige her, så tager jeg den. Når Square Ball rollede 89 efter dig. Ja, så. Det er fucking... Fuck mig, prøv at se hvad jeg looter nu. Jamen Nej, hvad sker der? Hvad sker der? Det er bare back dungeon, den her. Ja, det kan bare siges. Ej, var det fedt. Vil du ikke have det sidste, der var egentlig, eller? Nej, det var bare lort. Nå. Så. Ej, var det godt. So many bags. Fuck. Control. Ja, så er det bare. Den puttede. Never Die har Aqua fra London der. Ja, så må han gå væk. Bakke tilbage, så vi kan få... Sådan der, ja. Nemlig. Så kan vi... Ej, hvor var det fedt med de tasker der. Det var næsten bedre end den der økser, der droppede. Ja. Colorful kilt. Okay. Det jeg sgu aldrig have set før, det.
Og så vandt jeg det endda. Nice. Nej. Der er så meget af ham der nu. Parry. Parry, dodge. Parry. Hold da kæft. Så er det sidste boss nu. Er det det allerede? Ja. Ui. God ro på, og godt tempo, og god kunge. Ja, det er godt med nok. Yes, du gør. Det kommer til på, at vi ramme chainline. Ja.